Himalaya. Sneens bolig. Jordens højeste bjergkæde. Bjergkæden ligger i Asien og har nogle af verdens højeste bjerge. Heriblandt Mount Everest, som er 8.848 meter høj. Himalayas bjerge rejser sig nord for Gangesletten som en 2.400 km lang og 250 til 300 km bred bjergbue med flere parallelle kæder. De fleste dyr og mennesker søger hjem nede i dalene, men oppe i bjergene findes den sjældne sneleopard. Sneleoparden kan klare sig helt oppe i 6.000 meters højde. Det er koldt, men de kan sagtens klare sig, da de har en meget tyk pels. Sneleoparden er en af verdens dygtigste bjergbestigere. Den kan springe 15 meter langt, måske længere end noget andet dyr, og den kan klatre op og ned af næsten alle lodrette klippesider. Dens fødder er ekstra brede. De giver både et sikkert greb på klipperne og fungerer som snesko, så den ikke synker ned i sne. Sneleopardens blege pels med sorte pletter får den til at blive næsten usynlig blandt klipper og sne, når den sniger sig ind på et byttedyr. Den kan nedlægge dyr, der vejer 3 gange så meget som den selv. For eksempel vakokser, kameler, vilde æsler og heste. Men den lever mest af bjerggeder, bjergfår og murmeldyr. Sneleoparden kan æde sne i stedet for at drikke vand. Til hverdag lever hannen og hunden hver for sig. Kun når de skal parre sig, følges de ad i et par dage. Når hunden skal føde, flytter hun ind i en hule. Hun forer hulen med sin pels, for at ungerne skal ligge varmt og blødt. Der er normalt 2 til 3 killinger i et kuld, og de er blinde og hjælpeløse ved fødslen. Men allerede når de er 3 måneder gamle, begynder moren at tage dem med på jagt. Efter 2 vintre er de store nok til at klare sig selv i de barske, øde bjerge. Nilavu
Bjerge som Mount Everest, Dhaulagiri og Annapurna bestiges hver sommer af talrige hold. For den spredte bjergbefolkning yder turismen et betydeligt økonomisk tilskud. Himalaya danner en grænse mellem de holaktiske og palæotropiske florariger. I de palæotropiske riger vokser tropiske arter som bambus og skruepalmer. Ved omkring 2000 meters højde findes bjergregnskovene. Højere oppe findes nåleskove med blandt andet fyr, ædelgran og ceder. I togbæltet mellem 3000 og 4000 meter danner arter af rhododendronskov eller krat. Alt dette er kun på den ene side af Himalayas bjerge. Den anden side er blot gold.